Hej, hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Så er det sagt. Velkommen til. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal lave i den her video. Jeg skal bare have noget ud til. Ej, sådan hænger det ikke sammen. Jeg har modtaget nogle pakker, og jeg kan ikke huske, hvad der er i dem. Så jeg har bare tænkt mig, vi åbner bare skidtet, og så ser vi, hvad der er i. Skal vi prøve det? Det kan være, man kan flå det fra hinanden, det ved jeg ikke. Ej, det gider ikke. Vi prøver lige at snippe her. Jeg håber, vi ikke snipper noget, vi ikke skulle have snippet i. Jeg ønskede mig faktisk at bestille sådan en pakke fra noget, der hedder... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det var fuldstændig lige meget. Men det hele pointen var, at jeg skulle have det her. Der er noget, der hedder en mystery box på engelsk. Og på dansk må det så være en mysteriebox eller en mysteriekasse. Og i den her mysteriekasse her, der får du simpelthen nogle forskellige ting og sager ind fra en forretning, hvor folk ikke simpelthen har samlet op fra den her forretning. Så det var sådan set der, jeg bestilte, og det kostede mig $68, tror jeg, plus porto. Og så tænker jeg, jamen det bliver da fedt nok, når den gang kommer. Og jeg gik og ventede, og gik og ventede, og gik og ventede. Hvad skete der så? Ingenting. Der kom ingenting til mig. Så tænkte jeg, det var da lige godt. Det var da lige godt træls. Her er jeg gået og glæder mig til at skulle pakke en pakke op sammen med jer. Den kunne eventuelt indeholde sådan noget som PlayStation, ny computer, tablet, telefoner, alverdens ting og sager. Spørgsmålet er bare, hvor meget man har lyst til at give, og hvor mange penge, der skal blive væk og sådan noget. Fordi jeg gav pengene, og de blev ved med at påstå, at pakken var leveret. Og det kunne jeg så sige ja til ifølge deres IT-system og ifølge deres leverandør. Der var den også leveret, men sjovt nok. Så det pakkecenter, som den blev leveret til, er ikke særlig stort, så det kunne man gå igennem ret hurtigt. Og vi kom så frem til, at den var ikke leveret. Så irriterer det bare en et eller andet sted, at folk, der sidder ude i den anden ende på et andet sprog, bliver ved med at påstå, at tingene er leveret, når de ikke er leveret. Også selvom det fysisk ikke er til stede, så er det fint nok, at dit system siger noget andet. Men for dalen der! Hallo, hallo! Prøv lige at tage det sammen, man. Men jo, jeg kan godt se det fra den anden side. Der er sikkert mange kunder, der forsøger at snyde sig til mere eller mindre, eller dobbelt så meget, eller et eller andet. Deres eneste udsagn, det var, vi beklager den her dårlige oplevelse, du har haft. Og så har jeg sådan lidt, det kunne godt være, at det var en af de her steder, hvor det bare var fake. Og så kørte din reklame på et eller andet medie. Og så når du sendte pengene, så forsvandt de bare ned i et stort sort hul og kom aldrig tilbage. Og du fik egentlig aldrig noget. Og de så bare sender, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg synes bare, det er mega irriterende. Så jeg synes, jeg kan ikke engang huske, hvad der er her i. Og den synes jeg så heller ikke, jeg har bestilt, så det kunne da godt være, det var den. En tripod til en telefon? Nej. Det er ikke noget, jeg har bestilt på noget tidspunkt, fordi jeg bruger ikke. Hvad er det for noget amatør og pjat, det her, mand? Seriøst. Okay. Okay. Ja, hvad skal man sige? Det ved jeg ikke. Behøves man sige noget? Nej, det behøves man nok ikke. Det var da det arveste. Så giv videre, om det er dem, der har sendt mig den her, så er jeg sådan været lidt irriteret over det. Men sådan er det jo. Jeg kan ikke huske, at jeg bestilte den her, så det kunne godt tænkes, at det faktisk er dem. Sådan noget bøllemis. Er der mere her i? Jeg kan slet ikke huske, at jeg har bestilt det her. Så det virker bare mystisk. Nej, det ringer ikke rigtig nogen klokke. Det må jeg altså ærligt tilstå. Nå, men det er simpelthen en mobilholder. Så fancy. Så kan man lige... Wut. Sådan. Jep, det var den ene af de ting, jeg har fået hjem. Og der er så her ikke mere i, så ud med den. Så tænker jeg lige, at vi skal have en kigger på en anden pakke, jeg har bestilt, som jeg er spændt på at se, om den faktisk fungerer i forhold til det, den skulle. Der bruger vi også lige min saks her. Så den er så smart. Og det er noget med, at det går ud på... Ej, ved I hvad? I får den lige se. Jeg pakker den lige ud. Så... Nej! Det er jo helt det!
Der er et eller andet helt galt her. Det var så ikke det, jeg havde bestilt alligevel. Hvad filen er for noget, der kom bare tilfældige ting ind ad døren her? Nå, det må så åbenbart være noget, det må så åbenbart være det her mystery box halløj her. Jeg havde så håbet på, at det var en helt anden ting, som kunne lave noget spændende noget, når man sad og... massageapparat, hvad er det? Jeg ved heller ikke lige, hvad jeg skal sige. Det synes jeg er meget mystisk, det her. Det er ikke engang batterier med. Ej, hvor er amatør og pjat, dog. Nå. Smart neck massage. Der skal man have den her på en lang næste. Og mig, som ikke engang har en iPhone. Hvad filen er nu det for noget? Hvad skal jeg bruge den til så? Amatør nisser, mand. Det var en ren nedtur. Nå, men dem skal vi åbenbart have nogen af. Så må vi jo tage det som ja, smil på læbene. Der er vist ikke så meget, der gør i det her tilfælde. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Merde. Ej, det er heller ikke okay at gøre det på et andet sprog, men alligevel. Ja. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.